Hej, det er Jesper fra jesperbergstrøm.com. Jeg håber, du har det godt. Kender du den der situation, hvor du har et møde med en eller anden person? Det kan være en kunde for eksempel, eller du er til et middagsselskab, eller du er ude på et eller andet social arrangement, hvor du taler med en person. Og den her person siger egentlig nogle meget fornuftige ting, men når du så bagefter tænker ting igennem, så er der et eller andet ved den person, som du ikke helt kan blive klog på. Din mavefornemmelse fortæller dig et eller andet, eller din kropslige fornemmelse fortæller dig noget, hvor du ikke rigtig helt føler dig helt tilpas. Og det er jo det, som nogen kalder mavefornemmelsen, men inden for kropsprogsvidenskaben er det en ret interessant ting, for det er faktisk sådan, at vi har tre hjerner. Vi har den rationelle hjerne, og vi har vores pattedyrshjerne, og så har vi krybdyrhjernen. Men ofte, når du har en mærkelig mavefornemmelse, så er det faktisk, fordi der ikke er sammenhæng mellem det, den rationelle hjerne den registrerer, det vil sige alle de ord, der kommer ud af munden på en person, alt det, de fortæller dig. Men den midterste del af hjernen, altså følelseshjernen, den opsnapper personens kropssprog. Det vil sige, at personen måske siger, jeg vil rigtig gerne lave et samarbejde med dig, det kan jeg godt love dig. Og så kigger de rundt, og de siger, jeg vil rigtig gerne lave, og så ryster de på hovedet for eksempel. Det kan være mange forskellige ting, som følelseshjernen lige registrerer, men rationel hjerne registrerer kun sproget. Så hvis du har en mærkelig mavefornemmelse, så er det meget, meget ofte fordi, at der ikke er balance mellem det, personen siger til dig, og det deres kropssprog viser. Og så er det altså en rigtig god idé at være opmærksom på, hvad kropssproget egentlig fortæller dig, hvad din mavefornemmelse fortæller dig, for det er meget, meget ofte sandheden. Men ofte så står vi jo i en situation, hvor vi prøver at overbevise os selv om, at mavefornemmelsen, den passer ikke helt. Men jeg vil blive rigtig glad på din vej, hvis du vil fra i dag begynde måske at tænke lidt mere over, hvilken mavefornemmelse du har, og så prøv at lytte efter den. Prøv at bruge din mavefornemmelse lidt mere på det bevidste plan fremadrettet, end du har gjort indtil videre for eksempel, fordi der er altså noget over det, der godt kan være rigtigt. Så held og lykke med mavefornemmelsen. Vi ses.